Endelig kommer også Kim G. Jacobsen på scoringslisten. Udligner til 17-17 efter 17 minutters spil af anden halvleg. Ah, det er en lækker aflevering fra Nikolaj Jacobsen til klubkammeraten fra GOG og videre til Kim G. Og så får han lidt oprejsning, efter at Danmark var bagud med 17-19. Er det nu Danmark, der fører 20-19. Utrolig flot samspil der mellem de to GOG-holdkammerater Nikolaj Jacobsen og René Boris. Og lige så flot. Den store nummer 14 i det russiske midtforsvar. Ikke må... Ikke må pusse ind under bakkerne. Og det gør altså, at rummet bag bakkerne bliver... Der bliver mulighed for at spille boldene ned. Ja! Kim G. Jacobsen udnytter flot den plads, han får i det russiske forsvar. Og lynsnart Danmark på 5-4. Og udnytter i virkeligheden også de aftaler, der er mellem forsvaret og målmanden. Kim G. chance denne gang til Nikolaj Jacobsen. Og til Kim Grønnemose Jacobsen. Endelig en dansk reducering. 5-6. Og endelig Kim G. Jacobsen. Kommer i høj fart. Ja, så hvis vi får stabiliseret forsvaret nu her inden pausen,